ikke, fordi altså, jeg synes, vi skal betragte de her højhuse som, at de har tjent en masse mennesker godt gennem 50 år. Nu har de så aftjent deres værnepligt, og så har de lidt livet her i dag, og nu skal se vi fremad, og så skal vi udvikle det her område til glæde for dem, der bor herude. Og alle de beboere, som I kan se, der står og kigger, der er fuldt med, hvad sker der nu? Er der en lille fest, eller hvad? Nej, altså nu skal vi have ryddet området, klæret det op, og så bliver...